Sådan. Godmorgen, Mette. Godmorgen. Er det din fod, der er oppe i min numse? Nej, det er min kvæg. It's moving day, bitches. Let's go! Hold da op, jeg er slidt. Okay. Hej alle sammen, og velkommen til min kanal. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det. Jeg tror bare, jeg sagde godmorgen. Det er store flyttedag i dag, så det er flyttevlog. Jeg står inde i mit beauty room, som er stort set tomt. Alt rodet er herude. Og jeg har også ude på gangen. Der er meget lort herude. Men det er fordi, at flyttekasserne skal ind først, når flyttemændene kommer. Så det giver mest mening. Jeg tror, jeg har en concealer hernede med det, du godt kan låne. Så nu går vi kan ikke rigtig gøre så meget mere lige nu. Mette, hun lægger lidt makeup inden flyttemændene kommer. Så vi går bare faktisk og venter på, at flyttemændene kommer til, at vi kan få begyndt at tømme tingene ud, så vi stille og roligt kan støvsuge de steder, hvor der bliver tomt først. Jeg tror nok, det kommer til at blive herinde i a booty room. Og jeg I'm just so excited. Jeg er virkelig, virkelig spændt på at flytte. Ny apartment. It's gonna be so nice. Nu skal vi flytte i dag, og vi skal bare have det fun. Og det er rart, at Mette også kommer til at være hjemme i den lejlighed, fordi jeg kommer ikke til at være hjemme nogle dage til at starte med. Jeg rejser til Stockholm. Når I ser den her, så har jeg nok allerede været i Stockholm, tænker jeg. Jeg rejser til Stockholm til et Knicks-event til deres Halloween-fest. Oh ja, det her var mit gamle værelse. Til et Halloween-event, og det bliver bare så excited, men der er bare så mange ting, vi skal nå inden det, så vi tager lige en dag ad gangen. Men ja, vi tænker lige at update jer, når jeg ved ikke, hvor meget jeg lige når for at update jer, når det er flyttemændene kommer. Senere i dag, det skal sættes op, because I need to film whenever I have time. Yeah. Oh my god, det her er så fedt. Så i det. Det var sejt. Jeg reddede min telefon med foden. Okay. Update. Mette og jeg, vi er lige taget i Netto. Hej. Vi har lige været i Føtex først, fordi vi skulle have noget til min opvaskemaskine og min vaskemaskine. Og nu skal vi have noget en totalt voksen ting. Men en vaskemaskine skal åbenbart have noget afspændingsmiddel. Så det skal vi have, og så sådan en dut til toilettet, fordi mit toilet går bare, det kan sådan hænge med. Jeg har en vin derhjemme, jeg fik, som ligger i køleskabet kold. Den skal vi lige have, når vi kommer hjem, så vil vi spise bordet. Spise
Ej, vi skal spise og drikke vin. Okay. Så er vi hjemme, og jeg tænker lige hurtigt at få ryddet lidt op her, for at det er lidt rod, der er. Lige få lagt de forskellige ting ned. Jeg kan lige lave et haul af, hvad vi har købt i både Føtex og Netto. Mette, hun har købt den her Gatsby hairspray, fordi she likes her hair to be sleek. Og så har hun købt sådan en Baptiste Heavenly Volume Dry Shampoo. Og det er ikke reklame. Så har jeg købt de her opvaskertops, fordi nu har jeg en opvaskemaskine! Og så salt til opvaskeren. Afspændingsmiddel til opvaskeren. Stop. Lige noget skyllemiddel. Jeg kunne ikke huske, hvad det hedder. Affaldssække. Palmolive, håndsæbe. Og så har jeg købt min yndlings oat milks. Og that's it. Nu skal der ruttes op. Som I kan se her, så er der en lille smule rodet. Men der er lidt rodet, så vi skal lige have... Jeg skal lige have styr på alt det her. Okay. Vaske, vaske. Man skal man sige mine underbukser? Ja. Dejligt. Ej, det er vel ikke givet underbukser, der er så højt op. Nej, det er lige faktisk tråd. Ej, nej, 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 nej. Mikkel, det er børn, der ser det. Ej, min knæ, det ligner ansigter. Må jeg jo godt tage en ansigt på? Nej, det må jeg ikke. Hvorfor? Ja, for. Okay, hej Dula. Som jeg ofte gør, så glemmer jeg at filme en outro. Det her, det var min flyttevlog. Den er ikke super, super, you know, eventful. Men så fik I lige lov til at se mig, der flyttede. Jeg har faktisk boet her i 20 dage! Og jeg har ikke redigeret den endnu. Ja, så jeg er inde. Men det har også været super stressfuldt, you know? Så, men jeg glæder mig rigtig meget til at få de sidste møbler, mangler til den her lejlighed, så jeg kan filme en komplet, altså full lejlighedstour, hvor at hele den her lejlighed er fyldt med møbler. Eller i hvert fald de vigtigste. Jeg har fået meget lys op. Jeg sidder lige nemlig i beauty room lige nu. Og skal til at redigere den her video. Så ja. Husk at subscribe til min YouTube kanal. Og husk at like den her video. Og så skriv noget i kommentaren, hvis du synes, at jeg er en ægte dulle. Ja! Okay, dulle. Vi ses. Bye!